Når jeg ser en film, eller bare starten af filmen, der vil jeg gerne have, at den er professionelt produceret. Altså jeg skal have noget mere, end det jeg bare kan læse, sådan kan man måske sige det, ikke? Jeg ser både tv på mobilen, og jeg ser video på mobilen, og hvis ikke de virker der, så får jeg ikke set dem. Og han er jo en ingeniørtype, og det er Lidt omkring tæt, som er på den her det er også en mission, jeg selv vil være på. Jamen, vi er jo hele mennesker, og i dag er udbuddet af varer og service så stort, at du kan vælge. Substitutionsgraden er enorm inden for næsten hvad som helst, hvad vi taler om. Så når man skal vælge et leverandør eller produkt, så for mig betyder det, at gør det en forskel, om jeg lige kan få en historie mere med. Når jeg kigger på en film eller evaluerer ved at se den her film, så kigger jeg meget på de informationer omkring det. Eller for eksempel det, der står allerede oppe i selve filmen, inden man skal klikke på det. Forstået på den måde, at hvis jeg kan se, at den siger, at den her omhandler det her problem, udfordring, mulighed, eller bliver inspireret på det her emne, så er det for mig noget, der giver mig lyst til at klikke på det. Hvis til gengæld, at det er andre typer af tekster, som ikke klart formulerer for mig, hvad får jeg ud af at klikke på det her, jamen så tænker jeg, jamen så er det for at lokke mig til, at jeg skal købe noget, eller også så er det bare ikke tænkt igennem kommunikationsmæssigt. Det kunne også være interessant for mig i forhold til en kollega, hvis det nu var en video, hvor man får en sådan fornemmelse af personen bag skærmen, og det kunne jo både være et advokatfirma eller en kollega, som man gerne vil have et samarbejde med, eller måske prøve at tiltrække her til virksomheden, eller tiltrække selve firmaet, så det kunne give mig et indtryk af personen bag navnet. Når jeg ser en film, eller bare starten af filmen, der vil jeg gerne have, at den er professionelt produceret. Fordi at jeg tænker, at hvis man har gjort så den indsats, og investere noget i filmen, jamen, så er det højst sandsynligt, fordi de har noget på sinde. Hvis det både lyd og billede er en ringe kvalitet, så kan man sgu godt blive lidt usikker på, om det er seriøst det her. Hvis det var en video, som jeg så på nettet, så ville jeg forvente, at jeg et eller andet sted kunne klikke, så jeg kunne købe produkter eller komme videre i min proces. Jeg ville synes, det var drønirriterende at skulle finde deres hjemmeside eller noget andet efterfølgende. Så de skal gøre det let for mig at komme videre, ellers så lige pludselig så kommer der en e-mail eller en telefon, og så har jeg glemt alt om det, og så skal jeg starte forfra på et senere tidspunkt. Der synes jeg sjældent, der er en direkte noget, jeg kan klikke på eller gå over i. Typisk fordi, at videoerne bliver vist i en eller anden strøm ud af kontekst fra, hvor den oprindeligt er produceret. Og det betyder, at jeg efterfølgende skal bruge tid på at søge rundt efter, hvor kan jeg finde ud af mere, hvor kan jeg klikke mig videre ind.